Velkommen til. Mit navn er Lasse Rishøj, og i dag skal jeg vise jer den her vidunderlige Crystal Head vodka. Kommer i den her pæne glasflaske her, der ligner et kranie. Bliver lavet op i Canada og er destilleret 4 gange i kolonne. Man ved ikke helt sammensætningen af korn, men vand det er noget, som de siger, er noget af det reneste, de overhovedet kunne få fat i. Og de har valgt det her meget afsondrede sted for at forsøge at holde det så rent og så klart og så frisk så overhovedet muligt. Den er ud over destilleret 4 gange på kolonne, så er den 3 gange kørt igennem nogle kvartskrystaller, man kalder Hessegaard-diamanter, som de også mener er en af grundene til, at den bliver så blød, som den er. Smagsmæssigt, der er den rigtig blød i det. Utrolig cremet. Har en lille smule sødme over sig, og så lige en lille smule lakrids lige på slutningen af tungen. Jeg vil klart anbefale det her som en sipping vodka, at man tager den stille og roligt i glas for sig selv, og simpelthen får lov til at smage på den. Dufter den og nyder den, og får lov til at fordybe sig lidt i den. Eventuelt kan den godt klare at være lidt kølig, hvis det er, at man rigtig gerne vil have den der fede fornemmelse i munden. Ellers så vil jeg sige, tag den med et par isterninger og skiven af citron. Så meget som I kan nyde den, jo bedre. Jeg har valgt at give den 94 point ud af 100 på min skala, og det er et rigtig godt produkt. Prøv det. Tak for denne gang.